Marutwan and Jayanta. Jayanta, who is an expansion of Lord Vasudeva, is known as Upendra. The demigods named the Maugurtikas took birth from the womb of Mugurta. These demigods deliver the results of actions to the living entities of their respective times. The son of Sankalpa was known as Sankalpa, and from him lust was born. The sons of Vasu were known as the 8 Vasus. Just hear the names from me: Drona, Prana, Dhruva, Arka, Agni, Dosha, Vastu, and Vibhavasu. From Abhimati, the wife of the Vasu named Drona, were generated sons named Harsha, Shoka, Vaya, and so on. Der står ikke nogen kommentar her, men der er lige Vasuerne her, de er egentlig ret vigtige, fordi at de bliver senere hen forbandet og bliver født som sønner af Maharaj Santanu, og de 7 af dem bliver slået ihjel ved fødslen af deres mor Ganga-devi, altså det Mahabharata, og den eneste, som hun ikke slår ihjel, er Bhisma, og lige det er der en forbindelse der. Lige for det. From Abhimati, the wife of the Vasu named Drona, were generated sons named Harsha, Shoka, Vaya, and so on. From Jaspati, the wife of Prana, gave birth to 3 sons named Saha, Gayus, and Purojava. The wife of Dhruva was known as Dharani, and from her womb various cities took birth. From the womb of Vasana, the wife of Arka, came many sons headed by Tarsha. Dara, the wife of the Vasu named Agni, gave birth to many sons headed by Ravinaka. From Kritaka, another wife of Agni, came the son named Skanda, Kartikeya, whose sons were headed by Vishaka. From the womb of Savari, the wife of the Vasu named Dosha, came the son named Shishumara, who was an expansion of the Supreme Personality of Godhead. From Angiraras, the wife of the Vasu named Vastu, was born the great architect Vishvakarma. Vishvakarma became the husband of Akriti, from whom the Manu named Chaksusa was born. The sons of Manu were known as the Vishvadevas and Satyas. Usha, the wife of Vibhavasu, gave birth to 3 sons, Yushta, Rotisha, and Atapa. From Atapa came Panchayama, the span of the day, who awakens all living entities to material activities. Sarupa, the wife of Bhuta, gave birth to 10 million Rudras, of whom the 11 principal Rudras were Vaivata, Adya, Bhava, Bhima, Vama, Ugra, Vishakapi, Ajaikapat, Ahir, Ratna, Bahurupa, and Mahan. The associates, the ghosts and goblins, who were very fearful, were born of the other wife of Bhuta. Purple, by Srila Prabhupada. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur comments that Bhuta had 2 wives. One of them, Sarupa, gave birth to the 11 Rudras, and the other wife gave birth to the associates of the Rudras known as ghosts and hobgoblins. Så hvis vi fortsætter i morgen med tekst 19, hvis du havde på tavlen i morgen. Tekst 19? Tekst 19 i morgen, ja. Nogle spørgsmål, kommentarer? Jeg har bare sådan et spørgsmål, at der var en af de der døtre der bliver fødsel til byer. Ja. Er det også sådan, at ligesom vores byer, at de også personificerer? Godt spørgsmål. Hvilket? Godt spørgsmål. Godt spørgsmål. Men altså, i hvert fald mange ting i materiel natur er der personligheder bagved. Men der er en speciel halvgud bag København. Jeg kan ikke svare på. Man kan ligesom mærke, når man kommer ind i forskellige byer i verden, ikke? At der er en god atmosfære. Ja, altså hver by har sin atmosfære, sin ånd, og at altså naturen er animeret, kan man sige, er ikke, altså det er vigtigst forståelse, at den fysisk natur er ubevægelig af natur, og der er nødt til at være bevidsthed og bagved for at animere materie. Så men hvad det betyder 100% i praksis, jo, der er bevidsthed, du må også sige, der er guder og ånder på en måde overalt i naturen. Man kan tilbede
mange forskellige guder og ånder. Ikke at vi gør det, men de er der. Og hvad det, man kan sige, hvordan det betyder i praksis her, når vi står her for med København, jeg ved det ikke. Men mange af dem, som tager fødsel herfra, Daxas døtre, vi hører også, at der er forskellige kvaliteter, der fødes fra det. Altså sådan noget som lyst og frygt og vrede, og nogle af sønnerne til nogle af de døtre her, i fanget dem, der var Bayer, Crota, var benævnt som sønner. Så der er kvaliteter, som har personer bag sig. Og både her og andre steder, så er flere lister over som sådan dynastier i Simababwe, hvor de forskellige arter af levende væsener, de fødes fra forskellige højrestående gudinder. Det er den måde. Blandt nogle, ja, det kommer vi til at høre her. Altså der er, at alle slanger fødes fra en bestemt. En af hans hustru bliver født til slange. Det er en anden historisk ting. Vi tror på evolutionsteorien. Det ved vi ikke opfange. Det gør vi ikke. Den holder ikke. Bæren har sin egen tilgivelsesforklaring på arten, hvor der på en måde er en slags evolution, men det er evolution op fra og ned. Vi starter ikke med det primitive, som udvikler sig og bliver kompleks. Vi starter med det mest komplekse, og så bliver det manifesterer det også alle de mere primitive arter, som vi også tilhører. Så der er en oprindelig årsag. Altså Gud er bag alting. Krishna, guddoms personlighed, er den ene årsag. Men på den måde er vi sådan set, vi er monoteister. Det ved jeg godt ikke, eller? Ja, vi er monoteister, men samtidig så er der der er universet og hele eksistensen er befolket af masser af levende væsener imellem fra vores planer og så op til Guds plan. Og skabelsen her af det her univers foregår ved at med forskellige levende væsener i højere position er involveret. Den umiddelbart skaber af den her verden hedder Brahma. Det er egentlig Gud selv, Kristus selv, der har skabt den her verden. Han har en sekundær skaber til at stå for selve skabelsesarbejdet. Og han manifesterer, Brahma, han manifesterer forskellige andre levende væsener. Det er nogle af dem, vi hører om her. Og fra dem kommer der alle mulige arter og levende væsener. Vi er jo begrænset til, at vi kan kun få den samme art som vores afkom. Vi mennesker kan kun få mennesker som børn, og hunde får kun hunde som børn, og katte får kun katte som børn. Men de højere levende væsener, vi hører om her, er ikke begrænset på den måde. De kan få alle mulige arter. Mand, kvinde på en højere planet, de får forskellige arter. Og de arter, som de får, de er så begrænset til at kun få deres egen slags. Og på den måde så er universet ikke kun jorden, vi snakker om hele universet, det er folk på den måde. Jorden er kun en del af totalt, hvad der foregår i hele universet. Det er sådan lidt konteksten, vi har her. Nu nævnte du, at der er forskellige kvaliteter, der også var blevet født. Jeg synes også, at jeg har hørt enkelte videnskaber, som også var blevet født. Studser over ordet Vastu. Det skal nok passe. Jeg har ikke lige her på fingerspidsen og tungespidsen, men jo. Hvis du kan finde stedet. Så det er... Men det kan vel være et navn, så som det kan være en videnskab. Det kan også være en person. Som Vastu er en personlighed. Ja, det siger altså, Vastu er en personlighed. Okay. Som så bliver tænkt for den samme videnskab? Ja. Der er personer, der er guddommen bag ved alting, ikke?
alting er personligt i dag. Ligesom Kali. Altså, vi lever i Kalis tidsalder. Men der er også der er en personlighed, der er Kalis personlighed. Det er samtidig ham, der hans indflydelse former Kali Yuga, som vi lever i. Og sjæle, som har kvaliteterne til at blive født i Kali Yuga, fødes også. Altså det er også en kombination af en personlighed, der former og påvirker udviklingen. Men altså også, at os, som har, kan man sige, er en Kali Yuga mentalitet, vi fødes i den her verden, og sådan den kollektive effekt af også Kali Yuga sjæle skaber også Kali Yuga. Kali Yuga er en fantastisk dejlig tidsalder, hvis vi ser på det. Fordi at vi vil aldrig have fået ben til jorden i andre tidsalder. Vi vil aldrig blive født som mennesker. Vi vil... altså, så vil man simpelthen sige, at vi synes, Kali Yuga er navn på, at der er 4 tidsalder i vedisk forståelse. Satya, Trita, Dvapara, Kali, og man siger samtidig guld, sølv, kobber og jernalderen, hvor jernalderen er den værste, mest materialistiske og ufredelige, stridsløsende, krigerske tidsalder. Den lever vi lige nu. Det er også en anden ting, at altså, vi tror normalt, at vi lever den mest avancerede tidsalder, og vi aldrig har været klogere og dygtigere. Vi mener altså, de er lige det modsatte. Vi lever den mest tilbagestående tidsalder, den mørke tidsalder, og vi har aldrig været så uvidende, som vi er nu. Og samtidig synes jeg, det er forfærdeligt, at vi følger den her tidsalder, men faktisk, den har et formål, fordi at det kræver større åndelige kvalifikationer fra igennem mange liv, for at kunne blive født i tidligere tidsalder. Vi vil sandsynligvis ikke have fået en chance for at kunne få en menneskekrop i tidligere tidsalder. Så den måde, der Kali Yuga ikke så slemt endda. Har du set på det godt nok nogensinde? Så det er vi skal være blandet. Man kan også opnå perfektion, kun blot ved at tænde et helgenavn. Og det er det. Altså vejen til fuldkommenhed er blevet gjort ekstremt let for os i den her tidsalder. Vi har færre kvalifikationer, vi har færre åndelige kvalifikationer end andre mennesker i tidligere tidsalder har. Til gengæld så er måden at opnå fuldkommenhed også blevet gjort så meget, altså meget lettere og meget mere let tilgængeligt end var i tidligere tidsalder. Hvis man benytter sig af det, er det ingen dårlig tidsalder. Gør man ikke, er det en forfærdelig tidsalder. Flere spørgsmål? Ja, en spørgsmål. Kommentarer. Kun til de ting, der specielt lige har nævnt her til ham. Du nævnte, hvordan de tidligere kulturer, blandt andet egyptiske og sydamerikanske kulturer, de er blevet influeret af det vediske. Har du nogle gode eksempler på det? Ja, en masse. Altså man finder... Hvad er det bedste? Hvad? Om du kunne nævne et par af de bedste? Altså noget af det bedste, man kan se, at det har været den samme kultur i hvert fald. Argumentet skal nok formuleres i 2 trin. Altså dels at det var, vi har talt om den samme kultur, eller den samme en fælles kulturel indflydelse. Det er en ting, og så dernæst, at faktisk at det er den vediske kultur. Det er sådan det næste, man nok skal argumentere for, hvis vi skal argumentere for, at det er den vediske kultur, eller en verdensomspændende kultur. At der har været en fælles kultur, kan man må være et tilfælde, fordi de har så mange fællestræk, man begynder at se efter i sømmene. For eksempel så er der tal, som går igen i disse kulturer. Altså vi har sådan vores yndlingskrigstal, det er 108, ikke? Men 108, det er et tal, der går igen i
i Egypten og i Sydamerika og i mange steder, altså i de gamle kulturer, der er det tal som 54, 72, 108, 216, 432. Det er tal, man støder på igen og igen. Og det er selvfølgelig interessante tal, fordi at det er astronomisk vigtige tal. De har noget at gøre med det, man kalder jordens præcision. Hvor mange ved, hvad præcision er? Jeg har nævnt et par gange for det her, ikke? Hvad der menes med præcision. Ved I, hvad præcision er? Det er, at altså jorden drejer ikke kun om sig selv en gang i døgnet. Den har en langsommere bevægelse også, ligesom den har en snortop, ikke? Forestil dig en snortop, den kører hurtigt rundt. Men samtidig så ser man også, at den har en langsom bevægelse, toppen, som samtidig med den snurrer hurtigt rundt. Så jorden har den der langsomme bevægelse også, og det kaldes præcision. Og det er et præcisionskredsløb tager noget med 25.100 et eller andet år. Og det er en ting, der er meget, meget vanskelig at observere. Altså, solen, det stjernetegn, som solen står i på et bestemt tidspunkt, det flytter sig med 1 grad for hver 70. 20. år. Det er meget, altså selv inden for et menneskeliv, er det meget vanskeligt at observere, at solen flytter sig 1 grad. Altså, der er 360 grader. Man kan, hvis man for eksempel holder sådan en finger ud på det her afstand, og så den bredde det er cirka 1 grad. Hold op, og så meget kan man se, at solen og stjernetegnen, solen og planeterne osv. rykker sig. Altså, det er solen, man kan se, rykker sig i et menneskes levetid. Så det tager århundreder af astronomiske observationer at opdage præcision. Den officielle historie er, at det var en græker, jeg kan ikke huske, ikke Hippokrates, det var læge. Hun var læge, den græske læge, var han ikke? Ja. Men en astronom i 200 før Kristi fødsel hævede sig ved at have opdaget præcision. Galileo? Hvad? Galileo? Galileo er italiener, han lever i 1600-tallet. Men faktisk, så det er også en ting, når man ser, hvor gamle bygninger, de der megalitiske bygningsværker over hele verden, de ser faktisk ud til at bebygge folk, der har kendt til præcision. Og altså, uanset de der tal, som sagt 54, 72, 100 år, er tal, som man får, som man får ved beregning af præcisionen. Det er man har de tal, så har man en kultur, flere kulturer, der kender til præcision over hele verden, eller så har man en fælles kultur, hvor kendskab til præcision har været en del af deres viden. Og været meget vigtigt for dem. Men altså, det var et eksempel. Der er et eksempel på et andet eksempel er en Indiens ledende vastu-arkitekt. Vastu, det er jo sådan en vedisk arkitektur. Og i 90'erne der besøgte Indiens ledende vastu-arkitekt, han hed Stapati et eller andet. Han siger nærmest snakke Stapati. Og var på besøg i Sydamerika og opmålte blandt andet Machu Picchu. Og også opmålt nogle af Mayernes ruiner på Yucatan. Og han viste, at dimensionerne, forholdene imellem for bygningerne, var vastu, som er traditionelt indisk. Men Machu Picchu er bygget over med de samme forhold imellem bredde, højde, tagrykning osv. efter vastu. Så igen, kan de lade sig gøre rent tilfældigt? Det må være en fælles indflydelse. Og man har et spil, traditionelt spil, der hedder
har sådan et brætspil, ikke skal? Kan der? Hvad? Kan der? Men, Spiller Egypten? når man egentlig har man så sådan et brætspil, og det samme brætspil havde de i Mexico, dengang man altså, europæerne kom til Mexico. Det samme brætspil havde man der, næsten det samme brætspil. Når man ser på de gamle myter, mange ting går igen. De 4 tidsalder finder man over hele verden. Der er en sjov en. Sioux-indianerne, de nordamerikanske Sioux-indianere, de har en myte om en bisonokse, som står på, som har 4 ben, men i hver tidsalder mister den bisonokse et ben. Og den præcis samme historie med en bisonokse, men med en almindelig tyr har vi i Srimad Bhagavatam. Det hver tid, altså de 4 yugaer repræsenteres, altså i den første yuga, Satya, der står tyren på 4 ben, og for hver tid, vi kommer på, så mister den et ben, der står på den. Sioux-indianerne har det samme. Man har planter, kulturplanter i Amerika, som ikke hører til Amerika, men som er der, altså er kommet til længe før, at der kom europæere til. De må komme, altså på en eller anden måde, så må der være et forbindelser. Der er mange ting. Nogle tyske forskere, de studerede mumier, egyptiske mumier, en gang i 90'erne, de undersøgte narkotika, og hvilke narkotika, som man har brugt i Egypten. Og de opdagede ikke kun cannabis i mumierne, og hvad var det, et par andre mere, men også kokain og tobak. Der var spor af kokain og tobak i dem også. Og det var en voldsom furore, fordi det kan ikke lade sig gøre, at de egyptiske farver har kendt til kokain og tobak. Men de konkluderer jo, der er spor af dem i mumierne, altså nogle kemiske spor af det, som ikke er kommet fra forurening udefra, fordi de har været på udstilling i museer og sådan noget. Det er jo. Der er så mange ting. Hagekorset, igen et symbol, vi egentlig ikke vi gyser sådan noget, men hagekorset er et gammelt vedisk symbol, som nazisterne tog til sig og misbrugte. Men det finder man over hele verden. Amerika, indianerne, de har hagekorset også med de der symboler. Så der er mange. Der er rigtig mange ting. Er det okay? Ja. Noget tilfreds. Okay. Det er nok, vi snakker om mig. Men lad os hellere holde her. Jai. Tak for jeres opmærksomhed. Stream bare som kig. Jai.